Hallo alle sammen, og velkommen til. Det er som altid Majsmask. Okay, det er lidt weird det her. Nummer 3 intro på den samme video her. Giver ikke nogen mening. Nok mest fordi jeg ikke har fundet ret meget her de sidste mange dage. Jeg har fundet knapper. Det er knap så godt. Nej. Godt vi. Klip. Sådan der. Men nej, vi har faktisk ikke fundet ret meget, og det... Efter jeg har fundet de der mønter der, så er jeg blevet kredsen åbenbart. Jeg synes ikke, knapper de er ikke værdige at blive optaget. Det er lidt mærkeligt. Fordi knapper i sig selv, de er da super fede. Det er de i hvert fald. Så i dag, der bliver det knap. Eller, jeg optager simpelthen bare alt, hvad jeg kan finde. Så hvis jeg kan gå her, det er lige det. Jeg synes godt nok, det er lidt sumpet lige her. Det er lidt voldsomt. Er det også det samme herovre? Altså, jeg har ikke tænkt mig at sidde fast et eller andet sted. Det gider jeg simpelthen ikke. Ja, okay, det er faktisk... Ah, det kan vist godt gå. Ah, det kan godt gå. Jump. Ah, det kan godt. Jo, det går. Det skal gå. Og I kan selv se, altså... Der. Der er det sumpet. Jeg ved ikke, om I kan se det. Kan I se det? Det er vildt. Især når man tænker på, at jeg vejer kun omkring 54 kilo. Og ingenting, altså. Og så synge så langt ned. Det giver ingen mening. What the hell? Jeg håber, der er nogen, der har en kran, hvis jeg skulle være så uheldig at sidde fast. Så meningen var faktisk, at vi skulle gå på den mark der, som vi fandt de der mønter på og alt det der. Men jeg mangler et sidste stykke, og der har jeg gået igennem her de sidste par dage og sådan noget der. Og der er sindssygt mange jernudslag. Er I så færdige? Det ved jeg ikke, om I er. Det er I sikkert ikke. Det skal I heller ikke være. Slet ikke noget der. Så... Men ja, der er sindssygt mange jernudslag, og det gør altså, at jeg gider simpelthen ikke at bukke med det. Jeg gider ikke. Men fordi jeg graver op hele tiden. Jeg graver alle mulige. Jeg tror, at det ene stykke, der tror jeg, at sådan et eller andet 2x2 meter, der tror jeg, at jeg har gravet de første 20 huller eller et eller andet løg. Og der er bare ingenting i dem. Udover én knap, det var alt, hvad jeg fandt. Det er altså ikke godt. Andet med, at jeg bliver ved med, at jeg begynder at pløje hele marken op for at finde det ene stykke, der. Hvilket også kunne være meget smart, så er jeg ligesom fri for. Ja, det kan jo så være det samme, eftersom jeg har gravet skidtet op. Så det duer jeg ligesom ikke, altså. Det kan vi ikke. Nej, det kan vi ikke. Så, jeg har lige en tak, jeg lige vil sige. Jeg har sagt, at jeg ikke vil sige tak og alt det der halløj der, men den her dem kræver en tak. Og det er til min gode ven Brian. Så, jeg fik en masse ting af ham. Jeg ved ikke, om I kan se det. Alt det her halløj, altså ud over pinpointeren. Og så min wannabe skovl halløj, noget jeg har knækket for 4. gang. Jeg har fået en eller anden lille vandflaske, tandbørste. Let det hele. Let alt, hvad det er, man har brug for. Så tak skal du have, min ven. Det sætter jeg altså sindssygt meget pris på. Det er fedt, du gider hjælpe mig i gang med det her igen. Så det er det i hvert fald. Det er jeg sindssygt glad for. Det er jeg. Men de damer og det, der er værd. Jeg tror, jeg stille og roligt vil gå videre. Nej, ved du hvad? Vi gør lige noget. Jeg skal lige se, om jeg kan udtale navnet rigtigt. Fordi så giver vi lige et hurtigt shoutout her. Til et par detektor med folk. Så nogen, der ligesom fortjener det her, fordi de laver noget rigtig godt indhold. Og hvis jeg kan hjælpe dem med at komme lidt højere, eller ja, hjælpe dem med at komme lidt højere i gang. Det bliver kun én i den her omgang her. Så. Og de hedder. Det gør de nemlig. Det er spændende, ikke? Det er spændende, det er rigtigt. The Detectornators. Prøv lige at gå ind og tjekke deres kanal ud. Jeg håber, jeg udtaler jeres navn rigtigt. Ellers så må I simpelthen bare lige slå mig med en spade eller et eller andet. Det er helt i orden. Lige tage en pind, og så lige duk i hovedet på mig. Men ja, tjek lige Detectornators ud. De er altså super fede. Det er de. På en god måde, så er de super fede. Det er de. De laver altså noget rigtig godt indhold, og de finder faktisk rigtig mange gode, lækre ting og sager og sådan noget der. De har desværre ikke uploadet lige nu. Mest fordi de begge to er syge. Det vil jeg ikke løbe for dem, fordi jeg mangler faktisk at se deres video. De laver nogle rigtig fede video. De taler dog engelsk, så lige være opmærksom på det. Men ja, jeg lægger lige en link ned til deres kanal nede i beskrivelsen her, lige nede under den her video. Lige nede under, du ved der hvor der er, det står et eller andet OAX med vi finder ikke en skid metaldetektor.dk. Og lige nede under der. Samtidig med, så kan I også lige trykke på den der thumbs up eller noget. Og hvis I ikke har gjort det, så kan I også lige smide en subscribe til mig. Det kunne være super fedt. Det gælder om at være smart i det her branche her. Og jeg er da smart lige nu. Det synes jeg da selv jeg er. Jeg synes da jeg er. Nej, det er jeg faktisk ikke. Det er jeg faktisk slet ikke. Det kan være, at jeg bare skal klappe i nu, og så gå videre. Det tror jeg. Eller det er ikke engang gå videre, fordi jeg er ikke begyndt endnu.
Jeg står bare og tripper her. Allerede nu, der har jeg lavet de første 20 spor. Fodspor. Så... Men jeg prøver lige at tjekke dem ud i hvert fald. Jeg synes, de fortjener det. Så smid lige et subscribe til dem og sådan noget. Vis dem der jeres kærlighed, ligesom I har gjort over for mig. Det tror jeg, de vil blive rigtig glade for. Så, men i hvert fald, de damer og herrer, jeg er tilbage med det første mål lige om lidt. Forhåbentlig, medmindre det ikke er noget på marken. Men det kan ikke lade sig gøre. Det kan ikke lade sig gøre, det ikke er det. Nu er den her intro 5 minutter og 5,5 minutter lang. Jeg løber. Vi ses. Og vi er tilbage igen med en knap mønt situation. Faktisk det første mål i dag. Det er lidt mærkeligt. Lad os se. Lad os lige prøve at give den en god gang solid knukken. Stik den her, så kan I se den ordentligt. Ja. Prøv nu lige at se den her skønhed her. I love it. Okay. Så fandt vi i hvert fald ud af, at der er noget på markerne. Jeg har gået over på en ny mark, fordi den anden, der blev bare ved med at få bip. Og til sidst, så måtte jeg altså opgive mest, fordi at der var æder mad med godt nok sumpet. Det var da helt vildt. Men vi har et andet problem. Vi har et meget alvorligt problem faktisk, for det ikke skal være helt løgn. Som den tump, jeg har været, så har jeg selvfølgelig glemt at oplade detektoren. Så der er ikke særlig meget strøm på. Så jeg ved ikke, hvor meget vi kan nå i dag. Det er lidt noget irriterende noget. Mest fordi jeg har ligesom... Jeg har ikke uploadet et par dage. Så lad os håbe på... Ellers så kommer den her video ud. Lige meget hvad. Så kommer den her video ud. Der kommer en video ud. Nu. Når I ser det her. Mærkeligt nok. Det giver jo mening. Nye. I hvert fald de damer her. Jeg er tilbage lige om lidt. Vi er tilbage igen. Kan I se den? Med den her. Aner ikke, hvad der er. Sikkert ingenting. Med mit held er der ingenting. Det er en... Men okay, der er kongekone på. Så det må betyde et eller andet. Det må betyde... Den lavede Danmark. God! Damn. Okay, jeg fandt en knap. Jeg fandt en knap. Lige før. Bortfra, jeg tænkte faktisk, det var en mønt. Problemet var bare, det var det ikke. Det var bare en knap. Men den gik helt op på, hvad hedder det? Hvad var det? Omkring 80. 80-90 gik den helt op på. Fuldstændig vanvittigt. Så jeg tænkte, okay, det er en sølvmønt. Men ja, nul på det. Nul. Ikke denne gang. Jeg tror ærligt talt, at det er mega gold derude. For at sige det rent ud, det er faktisk pæn armende gold. Det er det vildt. Ikke så mange skyer, og jeg er ikke uheldig. Det har ikke regnet endnu. Det har det gjort de sidste par dage, jeg er gået. Og jeg er altså overfølsom overfor... Ikke regn, men overfor detektoren der. Så lige snart der bare regner en lille bitte smule, så går jeg fuldstændig i panik og tager kontrolboksen af og propper den ind i min indelomme og ligner Quasimodo på en rigtig dårlig dag. I ved det der, hvor der er noget hofteskade, og alt det halløj der. Altså, det er helt vanvittigt. Men og slut med jokes og alt det andet halløj. Nu er det alvor. Vi ses lige om lidt. Ja, alvor. Wow. Oh. Vi er tilbage igen. Og mit kamera ryster helt vildt. Og vi har fundet en knap. Fokuser lige en beast. Sådan en fin jen. Jeg ved ikke, hvad det er for en. Det er i hvert fald ikke en blomsterknap. Det kan jeg være der hurtigt. Jeg tror nok, det er en knap, eftersom den ser sådan derud. Så må det næsten være en knap. Det er en knap. Ja. Vi finder lidt. Men det er i dag med ikke meget. Det er eddermame ikke ret meget, vi finder faktisk, for at være helt ærlig. Det er faktisk imponerende, så let vi faktisk finder. Altså, nu har jeg gået herfra over til den, lige der, hvor det er, min pegefinger den er. Hele det her stykke her har jeg gået hele vejen op og hele vejen hen. Jeg har ikke haft et eneste signal. Ikke et. Så enten så er den her mark mere eller mindre tom. Eller også er der bare ingenting på den. Det kan jo være, at jeg gør det helt forkert. Det kan være, at jeg faktisk skulle have startet dernede fra, og så kørt den her vej hen. Så... Men nu må vi se. Jeg går videre. Så lang tid med en detektor, den kan. Den bliver ved med at sige, at den har de der 20-30% strøm på. 30-40. Ej.
25, 30, jeg ved det ikke, aner det ikke. Men i hvert fald, jeg er tilbage lige om lidt, med en ny knap, eller en mønt, eller noget andet. I hvor bliver det spændende. Og vi er tilbage igen, med denne frækkert. Hvad mon det er, den er så knus med tungen af at være så lille. Det er, jeg vil nok tippe på, ej, jeg ved ikke, jeg aner ikke, hvor tung den er. Men der er et hul lige igennem. Og der ligner bly. Og det er bly. Udover det ligner som om, der er lidt sølv der. Ej, det er bare solen. Så. Den. Ved jeg ikke. Vægtløg måske. Vægtløg. Tja, måske. Hvem vi er. Hvis der er en af jer kloge hoveder. Og det er det 100%. Så må I meget gerne lige fortælle mig, hvad det er. Hvad det kan være. Så jeg ved det dagen med ikke. OX. Jeg ved det dagen med ikke. Så. Den var lige oppe i toppen. Jeg troede faktisk, den var dybere, men det viste sig så, at jeg så sjovt nok som altid graver lige ved siden af. Jeg ved ikke helt, hvad det er med mig at grave ved siden af jer. Hvad den dybere mening skal være i det. Det gør jeg ikke, men ja, sådan er det. Jeg vil i hvert fald gå lidt videre, og så... Jeg prøver en ny teknik nu, by the way. I stedet for at gå op i toppen, så går jeg hernede i stedet for. Nu går jeg hernede, så det bliver sådan... Frem og tilbage. 1, 2, 3. Det bliver sådan noget i den stil, altså. Men i hvert fald, de damer og herrer, jeg er tilbage lige om lidt. Jeg skal også lige have fundet ud af, er mit lys tændt? Er det sådan noget andet? Ja, det er den. Hvorfor i alverden er lyset tændt på min telefon? Det er mærkeligt. Jeg tror, min ting... vi er tilbage igen. Bare lige for at sige, at vi smutter for i dag. Må jeg da bare i tørne. Så, nu vil jeg stoppe for i dag. Solen er ved at gå ned nu. Klokken den er omkring 4-5 stykker. Det vil sige, at jeg har været i gang i 6 timer nu. Så, det begynder at være lidt for koldt. Plus aftensmaden, den er lige omkring ved at være klar. Ej, det er den ikke. Det er den dog ikke. Så heldig er jeg heller ikke. Sådan efter man er gået på marken, man der og så hjem og spise aftensmad. Ej, dog ikke. Desværre ikke. Så heldig er jeg dog ikke. Så, ikke de fedeste fund, vi har fundet i dag. Desværre et par knapper og en masse jernstumper, så ikke noget helt vildt specielt, men igen, knapper, det er et fund, og de er fede, jeg elsker det, det gør, man, en mund i ny og næ, det kunne også være dejligt. Okay, jeg synes også, vi har gjort det rigtig godt, eftersom vi allerede har fundet, 4-5 mønter eller sådan noget nu her, så det var i hvert fald super fedt, det er jeg glad for, især den der ryttermønt der, den er altså stadigvæk rigtig, rigtig fed. Altså. Det kan godt være, at de siger, at det er ved at være forår. Men det synes jeg på ingen måde. Jeg synes eddermame godt nok, det er koldt. Helt vildt. Så. Men i hvert fald alle sammen. Jeg skal lige slappe lidt af. Stå. Jeg er ikke valgt. Sit. Super. I hvert fald, tak fordi I så med alle sammen. Det har været en udsøgt fornøjelse som altid. Som jeg bliver forbandet for boostet af det her. Men i hvert fald, tak fordi I så med. Vi ses i... Næste gang, jeg laver en video. Jeg skal faktisk lige, inden jeg glemmer det, så skal jeg lige sige én ting. Og det er, at det er ikke sikkert, at den kommende uge, det vil sige fra i morgen af, altså lørdag, og så ugen ud her. Det er ikke sikkert, at jeg kommer til at lave så mange videoer. Fordi vi får besøg af min kærestes søster, og sådan noget halløj der, så hende skal vi jo hygge os med. Nej. Hende skal vi have det sjovt med. Nej. Hun kommer på besøg, så det bliver hyggeligt. Og der vælter min spade. Goddammit. Okay, det kunne du ikke tåle at høre, hva'? Men i hvert fald, tak fordi I så med alle sammen.